Elektrikeruddannelsen er en bred vifte af muligheder. Du kan vælge mellem 5 forskellige specialeretninger, og her kan du se, hvad de 5 specialer indeholder, og hvad det giver dig af muligheder i fremtiden. Med speciale i installationsteknik kommer du til at arbejde med installationer på alle tænkelige måder, både i virksomheder og i private hjem. For eksempel er det dig, der står for programmering af intelligente systemer, så både lys, varme og ventilation styres automatisk. Det er også dig, der har styr på lovgivning og kvalitetssikring, så det er dit ansvar, at elsikkerheden altid er i orden. Derfor spiller du en meget vigtig rolle. Med speciale i styrings- og reguleringsteknik er det dig, der holder hjulene i gang. En af dine vigtigste opgaver er at installere og servicere produktionsanlæg. Det er dit ansvar, at produktionsapparatet altid er optimeret og opdateret. Du er med i processen fra de tidlige programmeringstanker til de fuldautomatiske systemer drøner derudad. Og så står du naturligvis for fejlfinding og vedligeholdelse, for det er dig, der ved, hvordan systemet fungerer. Med speciale i kommunikationsteknik ved du alt om moderne kommunikation. Du får mange ansvarsområder, for det er nemlig dig, der står for udvikling, opbygning og vedligeholdelse af kommunikationsnetværk. Du kommer både til at arbejde med datanetværk, telefonsystemer, fiber og trådløse løsninger. Derfor har du en vigtig og central rolle. Med speciale i bygningsautomatik er du med til at sikre et bedre miljø. Udover tyverisikring, overvågning og adgangskontrol er en stor del af dit arbejde nemlig at installere og programmere intelligente systemer, der styrer energiforbruget efter behov. Det meste foregår på PC, så du er meget interesseret i computerteknologi. Som elmontør arbejder du med grundlæggende håndværksmæssige opgaver som f.eks. lys- og motorinstallationer og svagstrømsinstallationer. Du er praktisk anlagt og en dygtig håndværker. Du sætter en ære i god kvalitet og tilfredse kunder. Du er god til at se muligheder og kan lide at samarbejde med kollegaer og andre faggrupper på større projekter.